Jamen, hej. Jeg hedder Hjalmar. Godt at se jer. Mig og min guitarist Simon har fået lov til at spille sådan en lille fræk torsdags fyraftensæt for jer. Og det håber jeg, I har lyst til at nyde. Og hvis ikke, så kan I jo flygte i raseri. Jeg har lige udgivet en plade i fredags, og vi er rigtig heldige. Den er blevet taget enormt godt imod. Og det er den, vi vil spille på sangfart. Den første sang, vi vil spille, er ligesom singlen fra pladen, der hedder Voksen. Og handler om, at jeg lige er fyldt 30. Og det har jeg haft enormt krise over. Jeg synes, det er enormt gammelt. Og det er som om sådan, at blive 30 er sådan en... Nu skal jeg tage mit liv seriøst, og bordet fanger på en eller anden måde. Og forandring er altid en lille smule nøjere. Det synes jeg aldrig sådan, er noget, man bare gør let. Men hvis livet ikke forandrer sig, så stod det stille. Og det vil også være enormt kedeligt. Så det handler den om. Den hedder Voksen, og jeg håber, I kan lide den. Og velkommen til. Det er dejligt at se jer. Jeg kan se det for mine øjne og huske lyden af mit barndomshjem. De trygge dage, når alle var der. Jeg troede altid, de ville komme igen. Men før jeg så mig om, var flere stole tom. En del af mig tog med, da flyttebilen kom. En ny familie sidder der i vores stue. Betyder det, at jeg er voksen nu? I nat var mig og mine venner ud og lyse op som unge lyn. Men det er ikke helt det samme længere. Og flere af dem er flyttet ud af byen. Hvor er det de skal hen? Og ser jeg dem igen? Alting ændrer sig, så jeg må rykke mig. Men der er så meget jeg ikke helt kan gennemskue. Betyder det, at jeg er voksen nu? Det er svært at blive ældre, for det er som om jeg lige har lært at gå. Og dig og mig er ikke fejlfri. Måske der ting vi aldrig vil forstå. Hvordan skal vi kunne klare at være nogens mor og far? Tanken skræmmer mig, men heldigvis er det med dig. Jeg tror vi bygger noget, der er svært at slå i tu. Betyder det, at vi er voksne nu? Betyder det, at vi er voksne nu?